byen. K plus. Ah, Katrine plus Alexander. Hold kæft, hvor er det der. Ej, hvor er den drikke i øjen. Og så er vi lige der planer for. Så er det blå. Blå, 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 blå. Smakker det ikke, Alice. Så går vi lige rundt, og så. Ej, så går vi, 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 så går vi. Jeg filmer, mens jeg går. Ej, så